Velkommen til den her video. I dag skal I se os taste test slik. Wow. Wow. Og hvis I synes det er mærkeligt, at jeg fokuserer så meget, så er det altså bare på grund af, at jeg spiller et eller andet Minecraft Dungeons eller et eller andet. Ja. Og nu vil I bare se os taste testet masser. Det er testet med grimt slik. Fysisk slik. Vi ses lige om. Så har vi åbnet fysikposen og tog os bare lige... En krig. Til sluk. Ja. Nå, men vi er i hvert fald taget til et eller andet mærkeligt sushi slik. Sådan. Okay, så ja, vi viser lige. Hvis I kender dem her, så behøver I ikke. Der er lidt værre, sådan lidt surt, lidt de der surstænger og alt muligt. Og lidt frøderen. Ja. Så vi starter med sådan her en. Ja. Sådan er han her. Jeg vil give den en 5 ud af 10, på grund af den har jeg ikke lige. Ja, 5 ud af 10, den er lidt hård. Nej. 3 ud af 10, på grund af den, de ser fast i tænderne. Er det, ja, det er præcis. Det synes jeg er meget af tænderne. 4 ud af 10. Ja. Og har sådan en mærkelig smag. Ja. Så det er vores sådan her, så tager vi bare et bid hver. Altså smager den her, så spiser bare lidt. Den her spiser jeg. Og den her spiser jeg. Sådan noget fisk. 3, 2, 1. Og det her, det er bare det, min yndlingssushi. Når jeg hader sushi. Jeg mager sushi. 8 ud af 10. 0 ud af 10. 8 ud af 10. Jeg hader sushi, at slikker det mega hårdt. Så den har smagt lidt ud. Det er for godt. Og jeg glemte at vise den. Det er sådan en mærkelig ting. Den er fucking... Hvorfor tror du... Jeg vil gerne have resten. Nå. Okay, skal vi smage sådan en her? Mm. Og dem her sure nogen her, dem gemmer... Der er ikke noget inde i min. 3, 2, 1. Mm. Sådan her, tag den ud. Og forresten, hvis I godt vil have sådan en her, så er det bare i Bilka, 26 kroner. Det er også i Tyskland billigere. Mm. Det er bare for langt at køre bare for sådan en. Ja. Men hvis I lige ser sådan en i Tyskland, så er det købt den. Mm. Dem her vil jeg nok give. Altså, de gode. Jeg elsker så sur slik, men det er bare sådan ikke mit yndlings. Nej, 8 ud af 10. Ja. 7 ud af 10. Fordi jeg kan godt lide sur slik, men jeg hader de der inde i. Så prøv at smage de her. Ja, lad mig lige give dem. Okay, ja. Så tager vi sådan her en over hver. Ja, for store. Den her. Rejsjøen. Den er frøderen. Virkelig frøderen. 9,5 ud af 10. 9,5 ud af 10. Ja, altså jeg synes bare, de smager de normale jordbær. Smagen er god, men det sidder fast på tænderne. Ikke lige ved mig. Ah, nu går mine tænder rundt. Ah, for satan. 3, 2, 1. Det gule her. Det smager lidt af ananas på noget. Ja. Og citronen sammen. Det har du højst ret i. Jeg har faktisk godt givet den 9,5. Ikke også 9,5. Hvordan får vi fordelt den der? Du tager bare en bid for den ene, og jeg tager en bid for den anden ende. Okay. Her. 3, 2, 1. Mmm! Mmm!
9 ud af 10. Jeg vil godt give den 9 ud af 10 også. Ja, og skal vi prøve sådan her en? Ja, en og jeg skal gøre den. Okay, selvfølgelig. Men jeg kan lige vise dem. Vi har den her røde en. I ved godt, hvad det er. Skumfidus. Og så har vi den grønne. Og det er surt æble. Ja. Jeg flytter lige lidt. Jeg vil gerne have surt æble. Okay, vi tager et bid hver af begge. Så tager jeg den her. Og så skiftes vi bagefter. Det er egentlig bare de sure røde nogle her. Rundt om den her skumfidus. 3, 2, 1. Og du smager. Hvilken en af dine yndlings er den her? Tag bare den her jordbær. Nå. Den her anbefales at købe. Ja, jeg tror. Det kan jeg også. Køb den. Ja. Det var det spild af 20 kroner. 26. Men hvis I gerne vil få en mere taste test video. Hvis I godt vil spille jeres penge på sådan her lort, så kan I bare køre Bilka hjem. Vi ses en anden gang. Ses!